ఆ రోజు సూర్యనారాయణ హోమం జరుగుతుంది. సూర్యుడు అంటేనే ఒక లీడర్ లాగా. Thanks. You are taking. Hey, take our. I lay. Hey, आते ना. Bye. चालू आहे का रे? डबल. ये रहा Happy. Thank you. Ja, ik kan niet voorbij. Shri
There was a great bhakta named Nammalvar. He said that when the divine starts flowing, people will sing and dance into enlightenment. He said my father would come and people will sing and dance into liberation. It's time though. It is time for the divine to flow. It will flow in a way that will make every use of everything that is available to reach everyone. And what is happening to you is not for you. It's for all the people who are out there. It is for the sake of every human heart aching to feel connected to the divine. It is for their sake that everything is happening. So the divine will flower in a way, the presence will flower in a way that will naturally flow the way it wants to flow, the way you have been brought up, trained all your life. Your preparation is already over with the life that you have experienced till now. You will see everything coming together. So just be with yourself. 4:15, we will meet again. Namaste. It's 4:15. Bhagavati
Jeg ser så stue 6 på en af de lukkede anstalter i Indien. Simpelthen mange indlagt her. Normalt har vi hvidt tøj på, ligesom herren herovre. Altså, enkelte, der har trådt reglerne i dag. Så er der blevet serveret te her på Gøgereden. Det er ret, der er nogen, der sørger for os. Som vi kan se her, så er der mur udenfor og trommer for vinduerne. Jeg tænker, at trommerne er lavet for, at aberne ikke kan kravle ind til os, eller det er omvendt, eller hvad, jeg ved ikke. Det er nok også meget godt. Vi tager et lille blik på stuen. Det ser ud som om, at folk kan komme ud af deres psykoser. Og det bliver temmelig snaksalig. Ja, det er det. Folk begynder at savne det sociale liv. Så. Her har vi så 2 vise jyder, der har fundet frem her sidst på eftermiddagen, der udveksler. Du kan ikke overnatte inde i selve Asram, det tror jeg ikke. Kan man ikke finde et sted udenfor? Jamen, jeg er ikke helt sikker, for det kan også være Enterprise, siden jeg var der. Men de har jo noget, de kalder en Metroman, eller sådan noget. Et stort tempel, de har rejst derinde. Et meget specielt tempel. Hvad hedder han? Bhagavan, han har jo meget høje tanker om Aurobindo, ikke? Og The Mother. Og han siger ovenikøbet, at uden deres forarbejde, så vil han ikke kunne gøre et job. Nej, lige præcis. Det er noget med en eller anden supramental force, der skal trækkes ned af universet. Og det skal den hjælpe med den der Matramandia. Ja. Den er designet sådan, at den kan trække de der. De har jo også den der gyldne kugle, som Bhagavan han bruger. Ja, det kan være, ja. Den har de der. Men jeg fandt for 3 år siden, der var der sådan en bogsalg i Aarhus. Ja. Og så lige pludselig så jeg den her bog med sådan en gammel sur yogi på. Men jeg bare sad der, det var Aurobindo. Og der var et eller andet, der sagde, den her er nødt til at købe. Jeg fik den for 20 kroner. Ja. Der fandt jeg jo også en original Martinus bog fra 30'erne. Et første oplag hårdt indbundet hele. Det var også fra 20, det var sådan en hollandsk udsalg. Ja. Og så læste jeg den der Aurobindo, og det var meget specielt, men samtidig, han er for barsk for mig, fordi dem, der fulgte ham dengang, der snakker vi sadhana, så det ville noget, altså. Så var der altså meditation i overvis, og hvad ved jeg, ikke? Men det, han snakker om, det er den her supermentale kraft, altså den overmenneskelige kraft, der er lige så, han siger, i forhold til, hvad vi var for 1 million år siden, og så til, hvad vi er i dag, lige så stor forskel er der på den, når den har manifesteret sig på jorden, og så til det, vi er nu. Og det er så også det, Bhagavan er i gang med nu. Jeg har forstået det sådan, at den der supermentale kraft, den går ind og påvirker cellerne eller DNA, og den forandrer hele mennesket. En radikal ændring, ja. Ja, men det er jo også det, Bhagavan snakker om. Ja. At hele mennesket bliver forandret nu, jo. Ja. At vi bliver til noget andet, det vi var i forvejen, ikke? Men er der honorar på det her? Det er fra Buddhas tid. Det var et Buddha lavede, som er en teenage-kultur, hvor du laver den her meditation. Hvor er det henne? I Danmark, der er der noget center, men der leger de sådan en spejderhytte i Valsø ved Roskilde. Fantastisk smukt sted. Og det kører. Der er 2 gange, der er teenage-kultur om året. Der er et i påskeferien, og så er der et i sommerferien. Det er rigtig godt. Hvem laver det her? Er det Ole Dag? Hvad for noget? Nej, det har han ikke noget at gøre med. Han laver det også. Ikke med passer. Jo, Ole laver masser af det. Jeg kender Ole, jeg har læst med Ole 4 år. Han har lavet masser af passer til Sverige. Er du sikker på det? Ja, han starter jo ikke. Han starter først med jeg har læst masser om ham på Ole Dag. Blandt andet i det der
du ved det magasin, hvad fanden er det hedder? Nej. Så lidt med alt muligt alternativ i, og alt muligt, der annoncerer i, og hvad ved jeg. Ja, fordi han er en af de første NLP i Danmark, det er, ikke? Hvor han træner erhvervspsykoterapeut. Men altså, det her det er jo en stor organisation, som kører for Indien. Det går ikke, der er overhovedet, ikke? Det er jo en meditationsform, som er alt muligt. Du laver en øvelse, du laver det gode astra. Det er ikke det, jeg taler om den teenage retreat. Ja, du kan lave Vipassana i 7 dage, 10 dage, 14 dage, 21 dage. Det er den uge, han har lavet og har initieret folk til. Der skal du igennem det giga langt træningsprogram. Hvorfor undervise i den, ikke? Så har du været lærer i måske 10 år. Altså så har du været hos Goenka i 10 år og blive trænet. Ja, det er den Goenka, han laver, som er her i Indien, ikke? Som er direkte fra Buddha sag, ikke? Men der er jo grund til, at Goenka har styret. Det er fordi, der har jo været, jeg ved ikke, hvor mange Vipassana-skoler, men den oprindelige gik tabt nær på Sri Lanka. Det var det eneste sted, hvor den originale stadig var der. Så derfor så inviterede de Goenka til at flytte til Indien, tilbage til Indien fra Sri Lanka. Så nu har han så boet i Indien i 30-40 år, og han er så overhovedet for den her, og der er ikke andre, der laver den, fordi man skal lave den, som den blev lavet oprindeligt. Altså så det er den her var på. Men den drejer sig om vejrtrækning. Jo. Altså, det er jo princippet er det samme som den, jeg sidder herovre. Men det går på en helt anden måde. De første 3 dage, jeg kører kun vejrtrækning. Og så er du blevet så fokuseret på det tidspunkt, så begynder du at gå ind i kroppen. Skal du have en historie? Hvad siger du? Skal du have en historie? Ja, det vil jeg gerne. Så vi har en i ærmet. Ja. Det var 3 spirituelle ledere. De døde og mødtes foran Gud. Ja. Så talte højt, så skulle Gud høre, hvad de havde lært i livet. Og så spørger han dem den første Amma, du ved hende, der giver knus. Amma, hvad har du lært i dit liv? Jo, jeg har lært, at livet er som en flod. Man skal blot stille sig ud midt i floden og nyde det. Det var meget fint, siger Gud. Så kommer jeg og sætter det her ved min højre side. Den anden, det er Deepak Chopra, så spørger Gud. Deepak, hvad har du lært i dit liv? Jeg har lært mennesket en teknik, en metode til at træffe deres egne valg, og derved få et lykkeligt liv. Det var meget fint, Deepak. Kom og sæt det her ved min venstre side. Jeg spørger en Bhagavan. Bhagavan, hvad har du lært i dit liv? Jeg tror, du sidder i min stol. Det var da ikke sjovt. Namaste. Hey,